Ja, der tog vi en chance ved halk igen. Jeg skal sætte med lov for, det er koldt i dag der. I dag er vi nødt til at have handsker over. Jeg tror, det er lufttemperatur 0 grader nu her. Satan. Det er satan godt nok koldt der. Men jeg tror, det kunne være lige så godt at gå den anden vej rundt, i stedet for at stå i vindside her, men jeg tror mere på den her i vindsiden. Og så har vi sat en pattegris lignende flue over her. Finder vi nogle fisk, og de er svære, jamen så kan vi jo sætte fløndershrimp over. Nu går vi helt op på den anden side der, og så prøver vi at fiske tilbage og se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg fryser allerede fingre nu, mand. Men ja, der er gang i vand i dag, så jeg tror på den. Jeg tror egentlig ikke, at der er vind nok til, at det bliver grumset, men vi går. Ja, her der er lidt gang i vand om igen. Øj. Det ser godt ud. Håber vi sat med game af fisk, de er her der. Nej, det var lige fordi der kom en slævebåd forbi her for kvarter siden her. Det er derfor de dønninger de kommer ind nu her. Og det er godt nok faldende vand nu her. Jeg har været oppe på plus 20 eller sådan noget. Jeg tror det er lige det der skal til. Og så der er lidt gang i vandet også. Så kører vi bare ned her, bare lige ud til sandrevlen der, og så håber vi kan holde varme i fingre. Nu siger jeg, i går der var jeg ved Tomai. Der skete i hvert fald ikke noget. Det var fucking koldt vand. Og sluttet af på nordsiden af Genner Bugt, der skete heller ikke noget. Det var oprettet. Ellers OK forhold der. Egentlig op ved Tomai der, men vandet det var for varmt simpelthen. Eller for koldt slukket.
jonglere rundt i de sten her. Det er ikke lige det bedste for mine knæer i hvert fald. Jeg har hatten rundt om hovedet og strammet godt til og det hele. Jeg tror det jeg kommer til at fryse først, det er fødder. Ellers rigtig overspringer vejr det her, sådan 0 grader, pålandsvind og lidt gang i vand. Håber vi sat med da en stålblank overspringer her. Der er sgu da blå himmel deroppe. Sådan, lad os få noget sol. Så skal det sgu nok blive godt. Det bliver godt, hvis solen kigger lidt frem. Det kunne godt hjælpe lidt over fiskeri, der måske lige kommer en hugperiode. Klokken den er, jeg tror 12 nu, eller 20 over 12 eller sådan noget. Det var for koldt til min smag der, da jeg stod op i hvert fald. Men det spiller jo det her. 10 meter lang hoved. Mangler vi bare lige noget flex over klingen. Det er stort set næsten altid her, jeg går om og starter. Ej, der er en hægtet op. Fuck! Det er kraftedeme irriterende, mand. Det er typisk de der smårejer der. Der var det. Fuck! Ja, det fanger man i hvert fald ikke nav ved, i hvert fald, hvis den er hægtet op. Du får i hvert fald ikke kroglefisk, hvis den beslutter sig for at tage en flue. Ej, det ser godt ud. Bare det der er gang i vandet, det er jo sat med det jo. Fisk i det der havblæk der, det er altså lige til at få lange løg af. Det her, det tror jeg, det bliver godt. Håber vi satan gav med, at
står noget fisk. Bare der er lidt action. Jeg har fanget en enkelt eller to undermåler der. Det kunne være rigtig godt. Selvfølgelig må den store overspringer gerne hugge nu. Ligesom få det der overstået, den jagten på overspringeren. Men det ser jo godt ud. Der skal da være en overspringer her i dag. Det gør der garanteret også. Mine knæ, de kan slet ikke holde til det. Jeg går endda med knæbind over og alt muligt for at støtte mit knæ. Så gå herude i de knokkelsten her. Vi lystfiskere, vi er simpelthen for dårlige til at lave øvelser. Og først vi hører, der er fisk i farvandet, så skider vi næsten på vores eget halvbred, bare for at komme ud og have chancen for at fange den der store overspringer. Udsætter os for en masse. De skal gå derover det sandstykke. Skal de lige gå frem og tilbage der. Ej, det var tank her, vidste det. Kom lige for tæt over den sten der. Det skulle lige være lige her. Lige her, der plejer at stå noget fisk lige her. Lige ude langs med det sand der plejer. Især hvis vandet er lidt grumset der, så plejer det at være lige der. Så han fisket lidt langsomt, havde vandet været grumset, så havde jeg sat en sort final over. Men beholder den her på for lige at bruge den som en fiskefinder. Tit så har man lidt følger eller sådan et eller andet, der lige følger efter der, når man lige løfter af stang til et nyt kast. Og forestille mig, at de går ret tæt på, fordi det var sådan lidt over knædybt vand, da jeg havde det stø i flue der, men jeg var lidt bange for, at det var en sten lige da jeg løfter af stangen der. Han er selvfølgelig hægtet op nu her. Det var anden gang. Har den først gjort det en gang, så bliver den stort set næsten ved med at gøre det, synes jeg. Ja, det kunne lige for lidt siden, der så det ud som om, at solen den lige skulle kigge igennem. Men det skete ikke alligevel.
det bliver godt til sommer. Jeg glæder mig allerede til, at det bliver sommer, og man skal til at fiske noget aftensfiskeri ude på kysten igen. Er det en havørn? Det er det da. En stor havørn. Vildt nok. Det er fint, den er her. Holder af skarv væk. Det er en stor fugl, den der. Det stinker jo langt væk af storfisk her i dag, men der skal være en overspringer her i dag. Og så med det vejr og det hele her. Lidt pålandsvind og... Det kan være, at vi skal have et lokum på af en flue. Ja. Jeg tror bare, at vi beholder den farve der, så må vi se. Husk at fiske lidt langsommere. Det bliver godt det her. Jeg har ikke skræmt nogen herinde. Og det stykke der, jeg har gået derhen fra spids af der. Det er jo egentlig et godt tegn, så er de jo et lille stykke fra land af. Jeg håber vi sat med vi finder en lille stime, vi kan gå og plukke lidt fisk af. Vandet det er varmere herude på yderkysten, så det er... Jeg tror, skal man ramme ind i en af de der gode fisker, så skal det være. Og skal det være herude lige nu. Vandet det er varmest herude. Hvis jeg ikke tager fejl, så havde jeg faktisk en fisk efter der. Satans. Det tror jeg faktisk skal have. Jeg synes, der var noget, der stak af der, den vej hen der. Ikke noget efter i det kast her. Ej, det ser godt ud, mand. Det er bare det. Det er bare det, halk den kan. Er der lidt pålandsvind og lidt gang i vand, og det der, det holder bare ens tro totalt op, fordi det bare er en ren pornoplads, det her, mand. Man tror på det næsten i hver eneste kast.
Og så nogle pladser der elsker jeg fisk over. De pladser, der er kedelige og fyldt med trafik, og når jeg siger trafik, så er det fordi, ligesom nede ved Sønderstrand i Aabenraa, jeg bare hører bilerne i baggrunden, og selvom der kan til tider være mange store fisk dernede. Så vil jeg hellere gå herude og have en nulbong. Og det der er det for det meste et krav, at du går ud og vader dybt. Især hvis det er lavvand, så du kommer ud og fisker ud over den kant derude, muslingekanten. Nej, der er ikke noget efter der. Der i forsommeren, der plejer der altid at stå godt med fisk herovre. Det er lige over det sandstykke her. Så når man har natfisket der, man holder en pause der, lige starter, når solen den står op der med tobisflue, og det er ikke rigtig vil have tobisflue, men du ser, de springer derude, de der 3-4 kilos fisk. Sætter du lige en final swimbo i den klare model, så kommer de. Nogle gange kan det være omvendt, at man har været hjemme og sove og kommer afsted igen, og så starter med final swim, hvor der ikke sker noget, så kommer man lidt op af formiddagen der, så lige sætte en tobisflue over der, fordi der er tobiserne stået op og svømmer på sandet der. Det er noget lækker fiskeri, jeg er gået glip af i så mange år nu her, hvor jeg bare har kørt hårdt på ude i åen. Men det glæder jeg mig sat med til dig. Det bliver en dejlig tid. Sådan skift lidt mellem å og kyst. Det giver så nok lidt færre fisk i åen der, men synes, at jeg har gået glip af så mange fede oplevelser på kysten i alle de år, jeg bare har kørt hårdt på ude i åen. Der er det lidt nemmere at have Sønneke med, eller familie med, hvor man kan sidde og lave et bål og stege en pølse, og de kan stå og kaste med noget spændende udstyr. Der kommer også en spændende video, hvis det ikke allerede er en ved det, på det tidspunkt her. Prøv at få noget fiskimitation i stedet for sådan en rejeimitation. Se om det hjælper lidt på det. Jeg har lige været inde og tisse lidt. Og vinden er løjet helt af, mand. Og det er irriterende. Den der pattegris, jeg havde lavet der i sådan en lille format der, den blev ved med at hægte op, mand, til sidst. Det var irriterende at arbejde med det der. Så nu prøver jeg sådan en Golden Magnus. Det kalder jeg den i hvert fald. Ligger nok lige på grænsen til at være en guldbasse med en rød hætte på, eller en brun hætte over. Jeg havde god succes med den flue sidste år. Eller det har jeg egentlig haft de sidste 3 år stort set. 3-4 år vil jeg tro. Både nede i Aabenraa Fjord var den også rigtig god der i forår. Når alt andet det glippede der, så kom den over. Så nogle har jeg kuglekæde af røgen over, og andre har jeg sådan nogle små beats på, så den får sådan jiggen, så den kommer hurtigt ned, så jeg kan jigge den op derfra igen. Det har virket rigtig godt. Det er for at imitere noget af det der, ligesom tobiser og sådan noget der, når de stikker af.
Så stikker de af ned mod bunden. Det var for at imitere noget af det. Det gør alle små småfisk, der de stikker af ned i vegetationen. Nu får den bare med den flue her, så håber vi på, at den kan gøre udslaget. Det er ikke så tit, den hægter op i hvert fald. Som om der kommer sådan en strømkant herhen langs med her. Det er egentlig ok. Frisker det lidt over vind igen. Det var da dejligt. Man kunne godt være lidt dybere, så man kunne kaste ud over det der mørke, den mørke kant derude, så lande ud på det sand der. Jeg tror lige så meget, de går derude og lige patruljerer. Men hvis solen kom frem, så ville de stå ind over det mørke bund her. Var det fisk? Jeg tror altså, at der er noget fisk her. De er bare svære. Eller selektive, eller hvad skal man sige. Men havde vandet været grumset, så tror jeg, der havde været endnu flere fisk hernede, herinde. Kystnært. Og så har de også været med i hugget. Så er der sgu mus i fældet. Den blev da aldrig ringet ud. Nå, der bliver jeg nødt til lige at tage. Jamen det du sgu ikke, da. Jeg ved ikke, det er to sæler derude. Ja, det er to sæler. Sat! Nå. Det var satans. Jeg tænker, vi går ned til Bukholms bedste og prøver at se, om der skulle være noget dernede. Hvis der ikke er noget dernede, så kan vi sgu sige, det var et forsøg værd. Jeg havde et enkelt stød i flue, og det var sgu det. Så det var ikke for mig, men lige pludselig så eksploderede det herude i start februar. Sidste år, der var det jo lige der i marts måned, der hvor det eksploderede. Var det midt marts eller sådan noget. Ja, så jeg vender tilbage, når jeg kommer hen til Bukholms bedste hen. Nu prøver vi at gå derhen og observere, mens vi går. Se om der skulle en fisk, der viser sig i overfladen eller et eller andet. Jeg kan også lige få varme i fødder. Så vi ser. Ja, men når vi lige fisket det stykke hen fra stenen af derhen, den mørke sten der. Og nu lagde jeg lige et kast ud her, fik jeg lige tændt af kamera her. Der var sgu en stime, den landede lige ved siden af en stime der. Ja, de er lige. Det var satans da. Det var det der, når man kommer ned til en plads, skal man gå til højre, eller skal man gå til venstre, eller hvad skal man?
Så det er jo... Øj, derhen. Her er der fisk i hvert fald. Nu har jeg visuelt set fisk. Det er et stort plus. Håber vi kan få... Her der fisker man i så et badekar, mørkt badekar lige her, så er der en sandrev længere ude der. Jeg har stadigvæk min Golden Magnus på. Ja, nej, satan! Der var en. Hold fat i flue. Det var lige godt satans. Og vi har i hvert fald fundet en stime og fisker i hvert fald. Og er det store spørgsmål, om vi får dem til noget. Det kan jo godt være, at vi måske skal have en flyndersvøm på for fordi herhen der plejer de gerne vil gå langt inde. Der var fisk længere hen endnu. Så har vi da fundet temmelig godt med fisk nu her. Skal vi bare gå forsigtigt. Det er altid træls af fisk i det her havblæk her, man. Det kom nu. Lad os nu lige få en enkelt fisk her til sidst her, inden jeg skal hjem. Jeg kom til at lægge lin ud over dem. Jamen, jeg vidste ikke, jeg så først dem, da jeg lagde lin ud over dem. De patruljerer lidt frem og tilbage her. Jeg tror ikke, der er stor sandsynlighed for, at vi får en af dem på krogen. I slet ikke, når det første kast, man lægger, det ligger hen over ryggen. Så ja, vandet det blev i hvert fald levende lige der, da de stak af der. Jeg ved ikke, det der skal nok være en stimål af minimum 10 i hvert fald, det tror jeg da bestemt. Får lige... Skal lige have et skud her med den flue her. Hvis man ikke lige finder dem her først for her, der plejer jeg altid at gå en stime her i de badekar herhen. Hovedparten af dem plejer at være små jo, men fordi det er 30-35 cm der, så lige op til 40 eller sådan noget der. Det er dem, der er mange af. Nu har jeg ikke polbriller over, men ellers har jeg måske bedre kunne se dem. Hvis de kommer lidt ind tæt på noget sandbund, og de lige står hen over noget sandbund, så kan man lige ane, at de er der.
ingen vind her. Jeg tror en flydeline havde været bedre at fiske med. Så jeg kan fiske langsomt nok. Jeg gider ikke til at skifte nu der. Ja, der skal satme kæmpes for bare at finde lidt fisk. Så er der ikke engang sikker på, at man får noget til hug. Sådan er det tit, man spotter dem ved, at man har skræmt dem ved at lægge lin ud over dem. Så især hvis det er, at de står hen over det mørkbund her, så er jeg sgu svært ved at se dem. Og det kan sagtens være, at der står en stor en imellem dem. Det bedste ville jo være at blive på land, og så bare stå derinde, og så kaste. Sjov nok, nu har jeg ikke lige set skyggen af dem. Jeg tror faktisk, de svømmede ret hurtigt nordpå der. Det er vildt, at man kan gå ind imellem så lang tid uden bare et enkelt nap, mand. Ja. Og så er det store spørgsmål, om vi skal skifte flue. Ej, vi fisker igennem med den her. Det er hen forbi den næste bugt der. Så kan vi skulle skifte til en fløndersvømt, og så kan vi chatfeste af hen tilbage til, hvor jeg så dem. Jeg vil nok, at de ikke viser sig. Det er bare stået som sådan nogle spøgelser lige under overfladen, mand. Det er typisk herhenne. Typisk de står i store grupper herhenne ved Bukholm Spids.
troede lige, jeg havde en lille en af der. Jamen, det er også svært nu her. Med de her nattetemperaturer, vi har lige nu her. Men jeg tager kampen op med dem. Og hvad det er som taber, som udfald, men jeg giver ikke op. Jeg gerne vil stå imellem de sten her også, hvis vandet er forholdsvis højt. Jeg tror det er lige omkring normal nu her, måske lige over normal. Det var da vildt. Var de fisk henne? Nej. Det blev sgu en 0 bong i dag. Jeg skræmte sgu en halvstor fisk herhen. Lang vej tilbage til bil. Klokken den er... Jeg skulle ikke lige, hvor... snart 5, vil jeg tro. Så min tid den er gone. Og håber lige, at jeg spotter den der fisk igen der. Det var da i hvert fald en fisk på 50 cm. Den lavede der en ordentlig trykbølge, da den stak af. Jeg kom bare gående langs med kant den anden vej. Herhen er der skræmte den lige ud. Ja, det var en fin fisk der. Og det var 100% en blank fisk, for det jeg havde svært ved at spotte den. Nu har den lige fået lidt ro herhen i det område her, så kan det være, at vi måske kan se den igen. Og så er jeg klar til at tage et kast. Og jeg stod lige her. Jeg stod ret langt inde. Ikke? Og i hvert fald i forhold til et trykbølge, jeg så ikke fisk der, men i forhold til et trykbølge, der ville der sky over, det var en fisk over. I hvert fald over 50 i hvert fald. Og så en blank fisk. Men det er sikkert fordi de 2 sæler, der jeg spottet tidligere, der, de har været herhenne og jaget dem helt ind. Der står garanteret bare helt selektivt.
det den, der står der? Det er det sgu da. Den står lige der. Den står lige der over sandbunden, lige der. Det tror jeg kraftigt med den der. Og nu skal jeg ikke lave for langt kast. Jeg tror, det er den der. Det ligner godt nok en fisk herfra der. Hå? Sat mig ikke god til at præcisere den kast. Sat. Er det fisk det der, eller hvad? Det ligner umugtigt nok en fisk det der. Ej, den er fuldstændig ligeglad, hvis det er en fisk der. Nu går vi ud i vandet. Jeg skal satme se, om det er en fisk, det der. Ej, det var ikke en fisk. Det var da lige godt satans. Hold kæft, det lignede godt nok en fisk der. Det var da utroligt. Det var da vildt. Jeg var sikker på, at det var en fisk, mand. Vildt nok. Lavede der i hvert fald noget af en trykbølge der kom jeg så der, det var lige her omkring her, der strøg den lige ud, og så svømte det lidt indad igen. Det var da satans. Nå. Det kan være, den har svømt lidt længere herhen. Det der, det lignede godt nok en fisk for mig der. Det er sådan noget sightfishing. Det kan også være spændende. Det lægger vi lige. Det var den tur, det blev 0 bange i dag. Sådan er det en gang imellem. Det er bare op over hest igen. Det er ude og lave meldinger i stedet for at gå og vente på, at de kommer. Så jeg fik da frisk luft om ikke andet. Ja. Jeg vil bare sige knæk og bræk derude, og vi ses i en ny